Tak for at få lov til at indlede debatten om, hvordan vi styrker internationalisering i uddannelserne, lige fra folkeskoler hele vejen op til de videregående uddannelser. Og herunder også muligheden for at sige et par ord om det nye Erasmus Plus-program. Og det er jo det brede faglighedsbegreb, vi gerne vil give børn og unge med sig fra Danmark. Og hele der ting internationalisering og komme ud i verden, er jo virkelig en måde, hvor man får prøvet alle dimensioner af. Og på den måde bliver meget beriget, når man kommer hjem til Danmark igen. Det kan jo selvfølgelig kun lade sig gøre, at Erasmus Plus bliver en endnu større succes, hvis mange understøtter det. Et er, at det skal synliggøres. Et er, at der skal være penge, og der er jo kommet væsentligt flere penge i programmet nu, end der var før. Det kræver også, at der som sagt er nogen, der tager initiativet til at have det tæt samarbejde mellem skoler på tværs af landet. Og det forudsætter også, hvis vi lige har erhvervsuddannelsesvinklen, at der er virksomheder, der har lyst til at bidrage med, at der så også er praktikpladser i udlandet. Og vi selvfølgelig også gør det omvendt den anden vej, stiller praktikpladser til rådighed for udenlandske unge med en erhvervsuddannelsesbaggrund, der gerne vil hertil. Fordi det er jo en af de helt særlige ting, som er ved erhvervsuddannelserne i Danmark, det er, at det er vekseluddannelse, ligesom man har i Tyskland, Østrig, Holland, Schweiz, for at tage nogle af de lande, der bliver skadet til positivt, fordi vi kan se, at de lande, der har en vekseluddannelse, hvor der er et tæt samarbejde mellem erhvervsskolerne og virksomhederne, de unge, der gennemfører en erhvervsuddannelse som en vekseluddannelse, de har rigtig gode chancer for at få et arbejde som højt kvalificerede faglærte arbejder på arbejdsmarkedet, fordi de lige præcis har teori, praksis, anvendelsesorientering som en del af deres uddannelser. Men det forudsætter, at der er virksomheder, der går ind i arbejdet. Der noget af det, som er blevet styrket med det nye Erasmus Plus-program, det er, at udover at budgettet er vokset med knap 50%, og der er faktisk nogen i penge i det, fordi der er 105 milliarder kroner i programmet fordelt over 7 år, så det er bare om at få komme i gang med at søge og få det brugt, så handler det også om, hvordan man kan øge kvaliteten i de udvekslingsprogrammer, der er. Og der må man sige, at noget af det, der betyder noget, det er jo både at have den indstilling, at man synes, det er vigtigt at komme ud og få den anden erfaring. Men der er også noget helt basalt, at man har de sprogforudsætninger, der skal til, for at det kan lade sig gøre. Men det ændrer jo ikke ved, at hvis man har et sprogligt fundament, så gør det meget lettere. Det gør også, at man får mod på at tage ud i udlandet. Og det er måske en af forklaringerne på, at vi i øjeblikket ser, at det er især på de lange videregående uddannelser, hvor der er en lang tradition for, at man tager til udlandet som en del af ophold på tværs på universiteterne. Men knap så meget, når man ser på professionsuddannelserne af de fag, man kan sige, der er nationalt orienteret, hvis man skal være pædagog i en børnehave, hvis man skal være lærer i den danske skole. Men det er jo ikke, det er jo os selv, der laver nogle barriere for, at der er nogen, der ikke behøver at rejse lige så meget ud som andre. Nogle af de uddannelsesforløb, der har været også under Erasmus-programmet tidligere, har meget været drevet af ildsjæle, også her i Danmark. Og det er noget af det, man også prøver at styrke, det er, hvordan kan man forpligte de institutioner og skoler, som er en del af det, til at lave en egentlig internationaliseringsstrategi. Hvordan kan man få det forankret i ledelsen, og hvordan kan man få den systematik, der skal ville, sådan at de undervisere, der er på stedet, hele tiden er opmærksom på, hvordan er det, vi gør det her til en del af det samlede uddannelsesforløb, som alle elever skal møde på en eller anden måde på det uddannelsessted, man er.